Velkommen til lektion 17. Tafdil al-Sifat. Gradbøjning af tillægsord. Wa hadha al-mawdu' khas. Ya'ni mu'aqqad. Bil arabiya, hunaka nidham mantiqi. Ladayna benisbatli al-kalima stor, kabir. Ladayna kaf, kaf, ba, wa ra. Okay. Wa yughayyir qalilan. Wa yakun akbar. Større eller akbar størst. Yani al-nidham bil arabiya mantiqi jiddan, yani jayyid fil haqiqa. Wa lil asaf al-nidham bil damakiya ghayr nidhami. Lidhalik an at-tariqa al-afdal lit'allam hadha al-mawdu' annana sanat'allam hadhihi al-kalima an dhahr qalb. يعني أنا أنطق كل كلمة بعض المرات وأنتم ستكررون هذا الأفضل نظام بالنسبة لي. أوكي لنبدأ. تكرار. ستور ستور ستورست ستور ستور ستورست ستور ستور størst. God, bedre, bedst. God, bedre, bedst. God, bedre, bedst. Kold, koldere, koldere. Undskyld, koldest. Kold, koldere, koldest. Kold, koldere, koldest. Smuk, smukkere, smukkest. Smuk, smukkere, smukkest. Smuk, smukkere, smukkest. Høj, højere, højest. Høj, højere, højest. Høj, højere, højest. Grim, grimmere, grimmest. Grim, grimmere, grimmest. Grim, grimmere, grimmest. Sød, sødere, sødest. Sød, sødere, sødest. Sød, sødere, sødest. Dyr, dyrere, dyrest. Dyr, dyrere, dyrest. Dyr, dyrere, dyrest. Gammel, ældre, ældst. Gammel, ældre, ældst. Gammel, ældre, ældst. Mange, flere, flest. Mange, flere, flest. Mange, flere, flest. Svær, sværere, sværest. Svær, sværere, sværest. Svær, sværere, sværest. Dårlig, dårligere, dårligst. Dårlig, dårligere, dårligst. Dårlig, dårligere, dårligst. Bekymret, mere bekymret, mest bekymret. Bekymret, mere bekymret, mest bekymret. Interessant, mere interessant, mest interessant. Interessant, mere interessant. Mest interessant, sjælden, mere sjælden, mest sjælden. Sjælden, mere sjælden, mest sjælden. Sjælden, mere sjælden, mest sjælden. Opmærksom, mere opmærksom, mest opmærksom. Opmærksom, mere opmærksom, mest opmærksom. Opmærksom, mere opmærksom, mest opmærksom. Normal, mere normal, mest normal. Normal, mere normal, mest normal. Normal, mere normal, mest normal. Okay, hun er tamarin. Vi safha 56. Afalu hadha tamarin, wa nusaha. Ma'an bare dalik. Vi rara. Hadahi, as-sayara, hadahi as-sayara akbar. Denne bil er
større. Stor, større, størst. Mohim. Hada tagir. Harf suti. O. Yakun ø. Stor, større, større. Beituhu akbar min beiti. Hans hus er større end mit hus. Dhalik al beit. Agla. Det hus er dyrere. Hada al-kitab jayid, walakin dhalik al-kitab afdal. Denne bog er god, men den bog er bedre. Natadakkar, hada mana denne og dette. Dhalik mana den og det. Hadahi ad-daraja ajdad. Denne cykel er nyere. Ajdad, nyere. Beiti arhas min beitihi. Mit hus er billigere end hans hus. Afwan. Denne cykel er nyere. Nyere. Anna akhtatu. Jeg lavede en fejl. Denne cykel er nyere. هذا البلد هو الأبرد. Dette land er koldest. هذا الكرسي أنعم. Denne stol er blødest. هذا الكمبيوتر هو الأفضل. Denne computer er bedst. Waliduhu atwal min walidi. Hans far er højere end min far. Kuratuk asghar min kurati. Din bold er mindre end min bold. Qittati aqbah min qittati. Min kat er grimmere end hans kat. Hun er al-adid min al-zuhur, walakin hunaka al-masid. Her er mange blomster, men her er flere. Men der er flere. Ja, her er mange blomster, men der er flere. Hun er kæmmerne der. Zawjatuhu hiya al-ajmal fi al-qarya. Kone er den smukkeste i landsbyen. Ja, hans kone er den smukkeste i landsbyen. Walidik. Ja. Dine forældre er agna. Rani agna er rigere end mine forældre. Okay, tak for denne lektion, og så ses vi i lektion 18, som så vil være den sidste, og det er bare repetition. Så jeg kun for ret klar. Så jeg kun hamsvarbogen 45 sætninger, som vi skal oversætte.